Hej og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg har Philip på besøg i aften. Vi skal... Nu kan jeg ikke huske det. Vi skal lave en konkurrence. Vi skal lave en konkurrence. Og hvad handler den om? Elefant, snør og striks. Og hvem der kan holde hænderne om på ryggen, og så hvem der kan suge den længst. Så I har to elefant snør. Vi har to elefant. Og vi har en bi på besøg også. Ja. Den gør ingenting. Ja, så lad den være der. Så den, der hurtigst får spist dit elefantsnøre med hænderne på ryggen, har vundet. Ja. Oh, den stikker ikke, den der, Kasper. Bare rolig. Jeg kan ikke. Så må I gerne tage en ind i munden. En? Ja, en ad gangen. Og det er med den ene ende, Philip. Med den ene ende, ja. Ja, du må gerne tage den anden hånd og hjælpe til. Pern, skal vi have hænderne. Og så hænderne på ryggen. Ikke 20 start, Kasper. Nej, er du klar nu? 1, 2, 3, nu. Du må gerne samle den op. Philip, han har også tabt hans en gang. Og så når du har tykket helt om munden, så må du tage den næste. Og så fra den ene ende af, Philip. Nu er Philip i gang med nummer 2, og Kasper han er snart færdig med nummer 2. Du snyder, Philip. Du tager den på midten. Har du tykket helt af munden? Ja. Må jeg se? Det var godt. Så er Kasper færdig. Hvem har så vundet? Det er nok mig. Mm-hmm. Det er mig, der er vundet. Skal vi lige vente på, at Philip bliver færdig? Mm. Vi venter lige til, Philip er færdig. Nej, nu snyder Philip. Ja. Philip. Han har tabt alligevel. Han kan heller ikke se, så nej. Har I nogle forslag til, hvad I vil lave næste gang? Så dine seere, de lige kan få det at vide. Cola. Cola challenge. Cola challenge. Det er bare så fint. Hvad vil du så sige til sidst? Tak. Tak for at I ville se med på min YouTube-kanal.